Nå, hvad laver I her? Jamen, her der har vi lavet et tastatur, der hedder Kriba-tastaturen. Og det, der er forskellen på det og alle andre, det er, at vi har sat de små bogstaver ved siden af de store bogstaver på samme tastknap. Og det er meget væsentligt, fordi alle bogstaver, der er skrevet i børnebøger og i hæfter og i aviser, 98% af de bogstaver er små bogstaver, og de har en anden form. Ja, ikke? Og det kan vi jo ikke. Det, når man så på tastaturet skal over og finde det, nu kan du se, de tastaturer, vi har i dag, der kan du jo ikke se de små bogstaver. Der står heller ikke skrevet noget her om venstre, højre eller slet eller noget som helst. Der er ikke skrevet noget. Det er ikke børnevenligt. Ja. Og det er derfor, jeg har lavet det sådan med vokaler og konsonanter, så det indskærper, hvad kan man sige, de farver. Ja, ikke? Ja. Og det gør det altså rigtig sjovt også for jer. Gør det nemmere. Ikke? Så I kan se slet og ny linje og de forskellige ting. Så det er faktisk det, der er hele jeres fremtid. Men er der nogen steder, hvor man kan købe dem? Ja, det kan man. Det kan man hos mig. Fordi der er ikke så mange andre, der kan tælle dem. Fordi de kan ikke den forklaring, jeg kan. Da det her er kommet fra Camilla, hende pigen, der sad her, det er min egen datter. Det er faktisk hende, det kommer fra. Da hun skulle skrive af efter en almindelig Walt Disney læsebog, ikke? Så kunne hun ikke finde de bogstaver, som hun sidder og kigger på. Kunne hun ikke finde på tastaturet. Ja? Og derfor begyndte jeg at lave det her. Og det er 7 år siden. 7 år siden? 7 år siden har jeg arbejdet på det her. Er det først for frem nu? Nej, det er det ikke. Det er ude og blive prøvet og testet af og gjort det flere forskellige steder, ikke? Det er klart. Men det er jo noget, jeg har fået at vide af pædagoger og læsepædagoger og alle dem, der har med det forskellige at gøre, ikke? At det er det, der skal til. Så det er den seje vej, det er op ad bakke hele tiden. Det er interessant, fordi man lærer en masse lærer jer kende, ikke? Sådan et sted her, ikke? Det synes jeg er ret sjovt. Så det synes jeg meget interessant. Og så har jeg lavet som noget nyt et tastatur til døve, hvor at det er hånden, der vises på tastknappen, ligesom et A. Der har døve jo også et A i hånden, som gør, at de bedre kan se. Det er det visuelle billede hele tiden. Ikke? Der gør, at vi skal gøre det nemmere for jer, vi skal gøre det nemt, så I kan sidde med det selv. Ikke at læreren ikke hele tiden skal hen og rode og hjælpe og alt muligt og bruge tid på det. Det bliver I også irriteret af. Ikke? Så hvad I selv kan, hvad man selv kan hive ud af, også til bærbar, plakater til bærbar er der. Du kan klistre over på, ikke? På den ene led og den anden led, der går de opad, ikke? Her. Hvor mange år tror du, der var, inden at de er i mange IT-butikker? Uha, det ved jeg ikke endnu. Men det her nu her i det her uddannelsesforum 2009, jamen det er jo stedet, hvor hele undervisningsverdenen mødes. Ikke? Og når det her bliver opdaget og sådan noget, jamen det jeg har brugt min tid på, det er simpelthen at gå ud og sørge for, at det virker. Få alle de bekræftelser fra de skoler og lærere og alle de søde mennesker, der har prøvet det her af, og få at vide fra dem af, hvordan har børnene med det. Ikke? Og de er meget glade, og de er meget positive, fordi at farverne, som vokaler og konsonanter gør, at det bliver lidt sjovere at sætte sig hen til. Det er ikke fordi, man er anderledes, fordi sådan kunne det lige så godt være for alle tastaturer, i stedet for de andre. Det kunne lige så godt være det her tastatur, der var i stedet for de andre. Ikke? Ud med dem. Ind med det andet. Gør det mere spændende. Gør det mere sjovt, men det skal være til alle. Ikke? Det er sådan set det, jeg lige kan sige, at det lige nu. Og så synes jeg, I er nogle søde drenge. I går rundt og hygger jer. Ikke? I kommer bare igen, hvis der er noget. Ikke? Har du fået det hele med, mester? Ja.